Efter TIA-portalen er blevet installeret, så plejer jeg at ændre nogle få indstillinger til TIA-portalen. Men inden da skal vi lige have flyttet licenserne over på PC'en. Dette gøres med Automation License Manager-programmet. Hvis du har købt dine licenser på DVD, så vil du sammen med DVD'erne modtage en eller flere USB-pinde med licenserne på. Det er det, jeg har her. For at flytte licenserne, går du ind under USB-pinden og markerer licenserne, og trækker dem over på dit C-drev. Hvis du har købt licenserne som download, så skal du gå ned under Online Software Delivery og logge ind for at hente dine licenser. En af de ændringer, jeg plejer at lave, er at få TIA-portalen til automatisk at åbne i Project View. Skift til Project View nede i venstre hjørne. Gå op i menuen Options og vælg Settings. Scroll en smule ned, og i Start View afsnittet vælger du Project View. Den anden ting, jeg plejer at gøre, er at tilføje TraceVieweren som en external application. Gå ned under punktet External Application og tryk på Add New. Ved Name skriver du TraceViewer. Ved Command skal du stå inde i binmappen for TIA-portalen. Tryk på R for at finde RTIL TraceViewer og tryk på Åbn. Tryk til sidst på Add for at tilføje den. Nu kan du nemt åbne TraceVieweren ved at gå op i menuen Tools, External Application og vælge TraceViewer. Tak fordi du så med. Hej hej.